Når jeg går ind i køkken, så er det med livet som indsats. Men det kan du ikke forstå. Det er med livet som indsats. Vi bumser. Vi er det eneste. Og det eneste, der står mellem en god forberedelsestur og total hungersnød. Det er os, og kun os, der sørger for, at du, du kan komme hjem og få sovs og kartofler, mens I skriver drej. Der skal ryddes op i studiestarten. Og madkulturen herude. Og det er os, der gør det. Jeg ved, hvad jeg skal gøre i alle situationer. Skal du hakke dakkeland? Skal du have en trippelblå torbong? Eller skal du bare ikke have lov at leve længere? Er du bange? Føler du dig truffet? Det kan godt være, at du lige skal til at tænke dig om. Så er du ude i køkkenet. Bare begynd at tage din morgenbånd ned. For hvis vi er derude, så når du kraften ikke tilbage til den forventningsafstemning igen. På vores hold, der er det maden før manden. I 21, der mistede vi 2 bumser. Men græd vi? Nej. Jo, lidt når vi hakkede løg. Men vi sørgede ikke, for der var mad, der skulle leveres. Sørge, det kunne vi bagefter. Vi glemte også at begrave dem. Vi har det skarpeste bumseteam. Min mand Johnny, han kan hakke og dak med millimeter præcision. Når han har fat i et løg, du kan ikke engang med en stjernekikkert se forskel på løgstykkerne med så stor præcision, når det bliver gjort. Det er fantastisk. Siger det? Ja, jeg ved, jeg sgu ikke om alt muligt. Men en ting er sikker. Jeg kan sgu lige hakke og nakke. Jamen det er jo ikke kun i køkkenet, vi ligesom kan tilbyde jeres hold noget. Altså, vi har utallige rusture på vores bælte. Så hvis kapsler nogle problemer, så sætter de bare vektorerne ud i køkkenet. Og så kommer der noget møg mere, man gør det tilbage. Det kan jeg godt love dig for. Ellers, så får de med den her. Hvad skører du den med? Santa Jew, tomater. I'm a snake.